troen på magiens betydning. Venedigbiennalen er den største og vigtigste kunstbegivenhed og afholdes hver andet år og er ud over de to hovedudstillingsområder Arsenale og Gardini spredt ud over byen. Temaet denne gang er drømmenes mælk om det surrealistiske blik på det umulige, der er åbent frem til 27. november. I år har den overordnede tilrettelæggerkreds indbudt Museum Ovatarzi til at præsentere Markussen fra Æbeltoft, alias Ovatarzi Overtossen, fra Psykiatrisk Hospital i Aarhus, hvor han var i over 50 år. Man har fået blik for den afgørende kunstneriske kvalitet, Ovatarzi repræsenterer. Det så Asger Jorn allerede for mange år siden, hvor han fik ham til at udstille på Louisiana. Nu anerkendes Ovatarzi også på det højeste internationale plan. Og samtidig passer han ind i hele kønsdebatten, da han ville forvandle sig fra mand til kvinde. En enestående menneskelig og kunstnerisk rejse fra psykisk syg over kreativ beskæftigelsesterapi til selvstændig kunstner, der sprængte rammerne for sygdommen og skabte et fiktivt billedunivers, der rakte ud til andre drømmeagtige kulturer, der stadig forbløffer og begejstrer. Den danske pavillon har også indbudt kunstneren Uffe Isolotto til at vise sin udstilling We Walked the Earth, eller Vi betrådte jorden, eller Vi overtog jorden, som er en lige så fantastisk verden som Ovatarzis, bare meget anderledes. Isolotto, det er et navneændring for det danske Holm, har genskabt sagnvæsenet kentaurerne fra den græske mytologi. Halvt hest og halvt menneske og en frygtet kriger, og omdannet huset til en staldbygning fyldt med ålegræs. Han lader fortællingen berettes frem i fremtiden, hvor et ukendt intelligent væsen fra havet undrer sig over dette mærkelige arkeologiske fund. I den ene ende hænger en kæmpe mandlig kentaur i en galge, og i den anden ligger en fødende hunkentaur på gulvet, og man ser følet gennem fosterhinden, død og liv over for hinanden. Kentaurerne var datidens forestilling om cyborgen, det sammensmeltede væsen af dyr og menneske, eller i moderne tid menneske og maskine. Ja, hvad er egentlig forskellen? Isolotto vil ikke medvirke i et interview, men fra hans andre værker mærker man en optagethed af et krisesamfund, der måske famler sig en vej ud, eller ender med at uddø som kentaurerne, eller er det kentaurerne, der genopstår som en konsekvens af en ny forståelse af, at vi som mennesker er en del af naturen, som vi må finde tilbage til. På en måde er det som med synet på neandertalerne, som vi så på udstillingen på Moesgaard. De er gået fra at være dyr til at være vores fætre og kusiner. Vi fantaserer og omformer os selv og naturen efter vores godtbefindende, men konsekvenserne kan vi ikke overse. Kentaurerne er på en måde myten om vores dobbelte natur, som vi aldrig slipper af med.